har sit tydelige udspring fra en verden, vi alle kender til. Mens livet buldrer afsted, så har vi så enormt travlt med at fremstille vores mere eller mindre perfekte liv på Facebook og alle mulige andre steder, og vi glemmer at være til stede i nuet. Den idé, den er så åbenlys lige til, og en del af en virkelighed, som bliver mere og mere presserende for os alle, hvor de elektroniske devices vokser sammen med vores krop. Den idé, den er så lige til og enkel, men så vigtig at få fortalt en fin lille kommentar til en alt for travlt liv, hvor det er rigtig godt at få en reminder om, at man skal være lige her, lige nu. Det har jeg vist os. Så tusind tak for det, og tillykke med prisen.